Du bliver også god. Du bliver rigtig lækker. Du bliver homo, Laus. Jo, vi er homo, Laus. Det er homoklubben her. Monkey Bar med Tobias Grimmer, Laus derhjemme. Jo. Jo. Sådan, Laus. Det er godt. Godt, du er med i homoklubben. Værsgo, Laus. Kan du godt finde ud af, Laus? Hvor du ikke lige kommer ordentligt skud. Laus, hvordan går det lige, Laus? For helvede, mand. Laus. Se, nu rammer han skæren fandme også overlæggeren, folken. Prøv at se, hvor gammel han er ved at blive. Han kan ikke ramme træværket, mand. Ja, Laus, han skal jo se, at blive Smidtjyllandsspiller jo. Så bliver han der, Elis Olarsson og Jonas Østen, som er en skodmål, men Laus, han synes jo, han er en dårlig målmand jo. Det har jeg i hvert fald sagt før, i hvert fald den gang mand derhenne. Må man gerne, ja. Kan du finde noget andet gammel? Kensholm, altså han er da ikke blind den gang mand der. Han skal have snart stokke og så nogle gode briller. Så kan han se noget igen, håber jeg. Så kan han spille god fodbold med stok og stav. Så er der homoklubben igen, Laus. Velkommen til Homoland. Her er de bedste homoer i hele verden. Tobias og Laus, de bedste homoer, der findes. Laus, hvordan synes du lige selv, det går den reelt fra min måde, Laus? Ja, Laus er altså helt ærlig, mand. Laus. Laus, han bliver en sæl. Og så den her, prøv lige her, Laus. Sådan der. Jeg har altså desværre sagt til ham, at han ikke han har fået gamle briller derinde, men nu prøver jeg, så han er klar til at score mål. Så håber Laus, han skyder sin første rigtig godt i gang med den her sjove video her fra Homoland. Så homo sapiens, de kan komme og drille bøsserøven og gane og alt muligt, så siger jamen hold da, det er jo virkelig en mandhøvnsklub, det her, det må homoen lever, altså. Kan I ikke godt se det alle sammen? Prøv nu, kom nu, altså Laus, du er altså gammel. Ja! Siger nu noget mål. Nu er festen skudt i gang. Tillykke med fødselsdagen, Laus. Din 30 fødselsdag. Nu er den en rigtig gammel mand. Næste gang bliver han jo 2 cifre, så bliver han jo 90 år gammel. Gangen divideret op med 3. Så nu må I have en rigtig god dag alle sammen. Det er noget værd noget, det her med de mål her. Hej hej. Han bliver snart 30 år gammel. Nej, nå, helvede. Det er du. Gamle lort. Ja. Nej. Jo. Hvad når gør jeg? Jo, det var det desværre ikke. Jo. Ja, tak. Pis også. 85 år stadig, du gammel. Nå. Du skal få lidt kortskid. Nå, okay, lønne, mand. Tak. Pis også, mand. 5. Tak for både. 5, du gamle. Du kan gå stort. Tak. Pis også, mand. 5. 5 nu gamle. Du kan gå stort. Nej. Jo. Se alle sammen, du kan selv se, hvor godt det går, når han bliver 30 år gammel snart. Ham der er makrel, men han er en god en. Nej. Jo. I kan selv se alle sammen, det går rigtig godt det her. Makrelmand, han spiller altså skæv fodbold. Jeg tror, han er lidt prøvet ikke at kalde de her søde piger der, Laus. Lars, han har fået en ny kæreste, tror jeg. Det er en, han har fået et kys her på Grønne Koncert. Altså, alle sammen, det går altså godt der for mig. Jeg fører faktisk 6-5. Så det er bare noget dejligt noget, det her. Tak. Så er der 6-6 lige pludselig. Hold op. Så går det godt igen for Lausen. Han bliver snart fået 30 år gammel. Jo, gerne. Nu er han 52. Nej. Og det er altså bare rigtig fint at spille fodbold i. Nu går det galt igen, altså han er galt, men han skal have lidt færre kræfter at spille med her. Ikke mål. Jesus!
Nå! Nu kommer jeg på helvede! Tak for det, 8 gange. Sådan. Nu kan jeg være ny fisk. Sådan der. 9 6-gram. Nej! Nej! Du på den dårskide. Nej.